Velkommen indenfor. Velkommen til den nye HQ. Copy Crib. Copy Crib. Vi tager hjem til Kenny, Jens' nye hus. Vi fik en kommentar på YouTube. Jeg kan lige finde den frem i vores sidste video. Der blev skrevet, at nu var vejret så skidt for tiden, at vi kunne snakke lidt om turneringer. Hvad man skal huske inden en turnering, brugte man informationer og krav og måske lidt om, hvordan vores turneringer er gået. Og det synes vi var en vildt god idé, så det tænker vi, lad os gøre det med det samme. Og så er folk måske også lidt trætte af at høre mig klage over vejret. Det er ikke det bedste ved at spille i, så det er en perfekt mulighed her i off-season, som kommentarerne siger, at snakke lidt om turneringer. Især for dig, der måske ikke har spillet turneringer før. Ja, tænker det er noget at kaste ud i? Det synes jeg godt, hvad man skal gøre. Det første det er, at hvis du går og overvejer, at du gerne vil spille en turnering, det er forår lige om lidt. Det begynder at poppe op over det hele, så det bare gør det. Ja. Tilmeld dig til din første turnering, det er ikke så farligt, som man måske ikke over tror. Folk er sindssygt søde derude, og det er en super hyggelig oplevelse. Få lov at spille med en masse nye mennesker, og så lidt et andet mindset og et andet format, end det der med bare at spille casual runder med sine venner hele tiden. Jeg synes i hvert fald, det er super fedt at spille turneringer. Der er ingen tvivl om også, at altså, du spiller mere turneringer, end jeg gør. Absolut. Jeg har spillet dobbelt af fun. Jeg har kun været med til dobbeltsturneringer og en enkelt torsdagsmatch eller to eller sådan noget. Ja, præcis. Men altså lige meget hvad, selvom det er en dobbeltsturnering, så det er ikke bare ligesom at spille en runde ude i Valbyparken eller Halsnæs, hvor det bare er dig og din buddy derude. Det er et andet mindset, man kommer ind i. Helt sikkert. Og hvis man lige pludselig har en score, man tænker, det er sgu egentlig meget fedt, så ligger der noget pres på ens skuldre lige pludselig. Man lærer helt meget om sig selv, om sit spil ved at spille turneringer, sådan var bare at spille casual. Jeg føler, man lærer meget af det i hvert fald. Helt sikkert, helt sikkert. Jeg tror, at det, man også finder ud af med turneringer, det har jeg i hvert fald selv set, at man begynder måske lidt mere at spille mere sikkert. For en casual runde, der er næsten bare det hele. Ja, der runner man ting og tager sjove linjer og prøver en ny disk og sådan noget. Hvor en turnering, der laver man lidt mere noget course management, altså... Præcis. Hvordan man ved, man kan lave de her få kast her, og så kan man få par på det her hul lige meget. Ja. Hvor at man ved, hvis man lige giver den lidt ekstra, så er der også bare en chance for, at det hurtigt bliver en bogey. Præcis. Så der er meget med mindsetet, vil jeg sige. Helt sikkert. Men som du nævner, torsdagsmatch i Valbyparken for eksempel. Og alle andre klubber og baner i Danmark. Der er super mange af de der casual, normale league-runder eller klubrunder, som ikke er sanktioneret og som ikke har de store krav, som alle kan tilmelde sig til. Det synes jeg er et super godt sted at starte. Helt sikkert. Rigtig starter til Danmarks mesterskab eller en Danish Tour eller et eller andet. Det må du også gerne, hvis du med, men start i en casual runde, hvis, måske i en klub med folk, du allerede kender en lille smule. Og også så man finder ud af, at en casual runde for os i Valbyparken, hvad tager den? En time og 20? Ja. Yeah. Max. En torsdagsmatch. Tre timer. Cirka. Det er en af de ting, man skal væbne sig på. Fordi altså jeg kan da huske, at jeg har været mentalt presset nogle gange over, hvor sindssygt langsomt det er gået. Men det er bare ikke unormalt, at så er der lige en disk, der bliver væk, og nogen, der skal scramble i en OB, og en, der tager lidt længere tid om sit kast, og så er der gået en halv time, og du har kun spillet 200. Ja, lige præcis. Hvis du ved det på forhånd, og bare forbereder dig på, at tingene tager lidt tid, så får du en meget bedre turnering. Men det tager bare længere tid. Og sådan er det. Og man er nødt til at få sit hoved med på det. En ting er, at folk tager så længere tid til deres kast, fordi seriøst. En anden ting er, at banen er som regel fuld. Så der kommer til at være backups på i hvert fald de svære holder. Ja, altså den er klokkeklar. Kokkedal, hold 5, altid backup. Ja, altså, det... sidst vi spillede op, der sad der i 40 minutter eller ja. Sådan noget. Sådan og det er næsten også Valbyparken, hold 10. Ja. Altså de længere huller, der kommer altid backup. Præcis. Men altså hop ind på din lokale klub Facebook, eller eventuelt tjek på Discord Metrics, der ved jeg, de fleste turneringer er. Og så tilmeld dig. Der er både gratis turneringer, der er nogen, der med deltagergebyr på en 50'er eller et eller andet. Det er ikke særlig dyrt, og ikke særlig svært at komme med i. Og så er der divisioner, altså du kan tilmelde dig alt fra MPO, som er pro-rækken, til MA1, 2, 3, 4, og også for kvinder FA 1, 2, 3, 4 og juniorrække osv. Så der skal nok være noget, der passer til dit niveau. Hvis du er i tvivl, så tilmelder dig den laveste, du kan. Du kan altid finde ud af, det var jeg sgu måske lidt for god til at rykke op til næste turnering, eller du finder ud af, at det er måske lige det niveau, der passer til mig. Så det er ikke fordi, du skal spille med de bedste spillere, bare fordi du tilmelder en turnering. Den er delt op i divisioner, ja. Så alle kan være med. Det er også dumt, altså... Jeg vil også sige, hvis det er ens første turnering, så... Og man måske ikke spiller, og man kender ikke så mange miljøer, så lad være med at tilmelde dig det
den bedste division. Altså, men selvfølgelig går du og spiller meget, og du bare ikke har spillet turneringen. Kig på, hvem der ligger i de forskellige grupper. Du kender helt sikkert nogen på deltagerlisten. Ja, lige præcis. Og så kan man meget hurtigt danne sig et blik af, hvor burde jeg måske tilmelde mig. Fordi det er også... Det er heller ikke sjovt at tage ud og spille sin første turnering, og så slutter man ikke bare i bunden, men sådan 20 strokes efter alle andre. Med mindre man ved, det er ens niveau. Men... Nå, men det jeg mener med det, er, så skal man måske bare lige hoppe et niveau ned. Præcis. Og så tage den derfra, og så bygge så langsomt op. Altså det... Ja, der er noget reward i, når man har spillet flere turneringer, og så se improvements i score og rating. Helt og sikkert, tid, ja. Hvis man spiller sanktionerede turneringer, så får man et tal, en rating, altså for hvor godt du har spillet. Og de ligger sammen over tid. Og så kan man stige det. Det er meget fedt. Det er lidt ligesom en rang i computerspillet eller noget andet. Lidt reward på den måde. Men hvis man skal forberede sig til sin første turnering, så er der nogle ting, man skal huske at have med af ting i tasken. Ej, det vil jeg også sige. Vi har sat min taske op på øen her bag os. Og altså, nogle få ting, man kan tage med sig, synes jeg i hvert fald. En stol, hvis man ved, det er en af de rigtig lange baner. For det er bare ikke alle steder, der er en bænk. Som vi siger, du kan sagtens sidde og vente en halv time på et hul, fordi der er to grupper i gang foran dig. Lige præcis. Og jo, du kan også sætte dig på jorden, men nogle gange er det sgu meget dejligt lige at have... Hvis der er regnvejr og mudder og sådan noget. Ha' et eller andet mere. Ja. Regnvejr, så kommer vi ind i den næste. Parbly. Parbly er så vigtigt. Ja. Synes jeg i hvert fald. Både for at holde dig, men også din taske og din disk. Ja. Det er altså ikke sjovt at være gameplay. Jeg har været der. Og det er ikke sjovt. Så har vi klude. Det er nok noget af det aller vigtigste. Nu ligger der bare lige tre. Jeg må ærlig indrømme, altså mit ene siderum plejer at være fyldt op med klude, hvis vi skal ud og spille, og jeg ved, det har en chance for at blive regnvejr. For der er ikke noget værre, end at have spillet de første fire huller, og så har du allerede alle dine klude igennem, og så er det sådan nogle fugtige klude, du skal bruge til resten af runden. Præcis. Jeg har de her mikrofiberklude. Dem prøver jeg så vidt muligt at lade være med at bruge til at tørre disks af. Lige når de er blevet våde. Men det er mere lige inden man skal kaste, så de er super gode, for det er som om de tørrer også lidt dine hænder. Mm-hmm. Så altid have sådan en tør. Det er super dejligt. Nogle andre ting, jeg har med i min. Jeg har altså tape med. Hvis man får en lille vabel eller et eller andet. Så har jeg sådan en lille kanyle. Netop til hvis du får en vabel, så kan du poppe den derude. Superlin. Hvis du har en rift. Det er ikke det sundeste. Men hvis man får en rest i tommelfingeren eller pegefingeren, og det er bare på din kastehånd, lige noget superlim i. Det gør under mærker. Der er mange proer, der gør det. Det er kun os, der siger det. En tus. Tus, kuglepind. Altid have et eller andet med. Men en tus, fordi så kan du også mærke din disk. Det kommer vi lige tilbage efter. Grip tags. Jeg bruger meget grip tags. Jeg bruger dem ikke rigtigt. Jeg har altid kontaktlinser med. Jeg bruger kontaktlinser. Så jeg har altid ekstra kontaktlinser med i tasken. Golfbold. Der var nogen, der sagde, det var en god idé, hvis du har en disk, der sidder oppe i træ. Så nu har jeg puttet en golfbold i tasken. Den fylder ikke noget. Så kommer vi jo selvfølgelig bare til de basale ting. Din putters. Og en ting med putters, det er, at der er mange af jer casual-spillere, ved jeg, som har jeres almindelige putting putter, og den putter I med. Tænk over, om I måske skal have i hvert fald to med minimum. Ja. Hvis du mister din putter i løbet af runden, hvis du putter i vandet, hvad vil du så gøre? Resten af runden, skal du putte med en midrange eller en zone eller et andet? Super god idé at have minimum to potters med. Det er også meget fedt lige op til runden, at du kan stå og øve dig lidt, inden turneringen starter. Så skal du ikke gå frem og tilbage til kurven hele tiden. Så minimum to potter, det er altså et super godt tip at have. Jeg er måske lidt overkill. Jeg er begyndt at have fire potter med. Men det er fordi, jeg har... Det er bare mig personligt. Mine to slidte potter, dem er jeg ikke bange for at kaste med. Jeg er ikke bange for at... Ude for cirkel to. Man er ikke bange for, hvis der er mulighed for, at de ryger i vand, så dem jeg. Og så har jeg de to lidt nyere. Det er bare en måde, jeg gør det på. Og husk altid at markere din. Jeg har bare sat en prik i, ja. Så er den markeret. Det kommer vi ind på lige om lidt, så kommer vi ind på regler og krav til turneringer. Men ja, ellers så bare din disk i tasken jo. Der er ikke så meget andet at komme efter. En ting, jeg altid har gjort inden, og det har bare været double the fun. Jeg tager altid lige og tømmer min taske, inden vi skal ud. Sådan så jeg ved, hvad de ting i, jeg plejer at bruge. Ja. Tag snacks med, nødder, vand. En mysli bar, og så en stor dunk vand. Ja, tre timer, især når vi kommer til sommermånederne. Eller hvis man er mig, bare tage en dåse. En dåse med. Ud af dine disks, så skal du selvfølgelig huske en anden form for disk. Din minidisk. Det er super, super vigtigt redskab, når du spiller turneringer. Og det leder os også lidt ind i det næste.
som vi kom til, som er krav og regler. Fordi at hvis du skal bruge den samme disk, du har kastet, som ligger på jorden, så må du altså ikke samle den op og bare kaste den, så skal du markere din disk med en mini. Så du ligger foran den, og så kan du kaste med den. Jeg har lige kastet min Roach Potter med, så jeg skal faktisk have en ny taske. Så jeg tager den her i tasken nu. Men se, der er ingenting i, så har jeg skudt og spillet turnering med den her. Så er det i bund og grund en penalty. Ja, det er krav, at din disk skal være unikt markeret. Og som kendes, om det er en prik, en smiley, din telefonnummer, dit navn, hvad som helst. De skal bare være unikt markeret. Det er primært for, at man, hvis der er to, der har helt ens disks, så ved du, hvad for en der er din, og hvad for en der er din medspillers disks. Men det er også lige så meget for, at du kan snyde på. Så i bund og grund, lav en lille smiley ind i. Den er lovlig. Det er kun sanktionerede runder, det her, det gælder selvfølgelig. Reglerne gælder ikke i en almindelig league match, men det er en god idé bare at gøre det, så er du klar. Men ud over det med minien, så er det altså også meget lækkert at kunne markere sig måske ud af en busk, eller foran en sten, så du har bedre footing, eller et eller andet. Det er ikke nødvendigvis kun, hvis du skal kaste den samme disk. Og vigtigst af alt, hvis du går OB, hvis du kaster en sø, eller et eller andet, så skal du markere dit leje inbounds, du kan ikke sætte dig ud i søen og kaste. Og der skal du altså bruge en mini, fordi hvis du bruger en disk til at markere, det må du i teorien godt. Er denne disk nu en designeret markørdisk, og du må ikke kaste med den resten af runden. Ret lækkert at have en mini. Hvis ikke du har en med til din turnering, så spar andre folk på dit kort. Der er helt sikkert nogen, der har en ekstra mini med i tasken, som du kan låne. Og worst case, så må du gerne låne deres ene mini, bare for det kast, du skal bruge, og så har du været tilbage til dem bagefter. Men igen, en mini, den nogle gange får man med, hvis man bestiller disk fra forskellige forhandlere, har jeg oplevet. De koster absolut ingen penge. Jeg har altid tre minier i min taske. Også mig. Fordi egentlig på et eller andet tidspunkt, det kan være, at runden har været lidt frustreret. Du lægger din minimarkør, du kaster, du går. Så kommer du videre til næste hul, så tænker du, fuck, jeg har glemt den derinde. Du har ikke tid til at løbe den tilbage. Præcis. Så har du en ny taske. De fylder ikke noget. Tag dem med. Ja. Ja. Andre basale ting, man skal huske, sådan regelmæssigt og etikettemæssigt, når du spiller. 10 order. Det spiller man med. Du får en 10-order på dit kort fra hul 1, og så er det ellers bare, hvem der fik den bedste score på forrige hul. Dit scoreboard siger det til dig, hvem der er først. Så det er... Og igen, er det din første turnering? Du har ikke styr på, hvordan Matrix virker. Du har ikke styr på, hvordan PDGA virker. Spørg nogen på dit kort. Præcis. Der er nogen, der godt kan finde ud af det. Du skal ikke være bange for, hvis ikke du ved, hvordan man skriver score. Men når jeg så er kommet ud, så er det altså vigtigt. Jeg ser mange casual-spillere, der bare, du ved, sjosker lidt rundt og kaster deres kast, mens deres venner er tilbage og sådan noget. Det er altså den, der længst væk, og det står i PDGA-reglerne, længst væk fra kurven, som kaster først, og alle andre skal holde sig bag ham, når de kaster. Og en lille ting netop til det der, følg med, når I er ude. Lad være med at gå i jeres egen verden i telefonen. Det er fint nok, I gør det, men bare husk at følge med, hvad der sker. For det er så tit, man kommer op, og så er det egentlig... En anden en, der skal kaste, og man står bare og venter sådan, kom nu. Altså, det er, sådan... Er det meget? Ja, lige præcis. Og når der er så mange på banen, og der allerede er en lang runde af meget backup, så... Det tager bare tid. Så det er altså pace and play, få noget flow. Og hvis man virkelig går i sanktioneret, så er der jo de nye regler med, at man faktisk kan blive straffet nu på kortet for at... Man har altid kunnet blive straffet, men nu kan hele kortet som en enhed blive straffet, hvis man er langsom. Ud af det, så 10 stille, når folk kaster. Du kan blive straffet for det, hvis du bliver ved med at snakke. Lad være med at være en eller anden lille, sur bitch, der råber og sparker til træer, når du misser et pot. Og alt muligt andet. Opfør dig ordentligt. Vær professionel. Og så ellers bare hygge dig. Det er sgu det vigtigste, når man er ude. Altså, det er ret chill. Du kommer til at møde mange nye mennesker. Fordi hvis man er 90 i en turnering, og du kender 15 af dine venner, som også er med, så er der altså ret stor sandsynlighed for, at de resterende 75 er nogen, du kommer på kort med. Så det er en pisse god måde at møde nye mennesker på. Helt sikkert. Og så bare... Tag en føler, når man starter. Er der nogen, der måske er meget lukket inden og godt kan lige bare være i deres egen lille klokke, men stadig være en del af det hele? Altså, lad være med at være ham der bare står og taler og taler og taler med en, der måske ikke kan tale. Det kan godt være lidt irriterende. Jeg har selv ret til en, der snakker ret meget på kortene, fordi man går meget fra sin tikast op til de første lege, så man står meget og venter og sådan noget, og så går vi og hyggesnakker. Men jeg har også været på kort med nogen, som ikke... lige kan lure og mærke stemningen, som bliver ved med at snakke, og der bare, man kan tydeligt se, der en, han gider ikke høre på dig mere. Men altså, hey, worst case, så må folk jo sige noget, hvis der er et problem. Ja. Når du spiller din første turnering, så er det nok ikke det store pres. Som sagt, det er nok ikke DM eller sådan noget. Så du skal ikke være så bange for, om du laver footfalls eller misplay, eller ikke kan reglerne. Men helt seriøst, download PDGA's app, den hedder bare PDGA.
Der er en lille fane i bunden, der hedder regler. Det virker uoverskueligt, men de er seriøst ikke så lange. Det tager 10 minutter at læse alle reglerne. Ja. Så har du bare nogle idéer om at spille. Og igen, er det din første turnering? Er det igen ikke DM? Folk er flinke nok til at sige, hov, du skal nok lige holde øje med, du laver sgu foot fall hver gang, du, ja, præcis. Du prøver at kaste, eller et eller andet. Altså, folk plejer ikke at være, penalty, men igen, fortsætter du under hele runden, jo, så kommer der en, fordi det er reglerne, og det må man bare leve med. Ja, og reglerne bliver kaldt af de andre på kortet. Jeg har prøvet 2 gange i, det var ikke 50 minutter, at der er blevet kaldt regler. Så det er ikke noget, der sker særlig ofte. Det var en, han kaster, og så træder han bare med hele foden over på sin disk. Ja. Hey, du trådte på din disk. Ja, jeg så det også. Super, så får han et strafslag. Og så er det ikke værre, så var vi videre. Så hyg dig. Det er sgu ikke så farligt. Man gør det jo ikke, fordi man ikke kan lide folk. Man gør det, altså... Man regler, og de er til for at blive overholdt. Der er en grund til, at de er blevet lavet. En anden god ting inden en turnering, synes jeg i hvert fald, hvis I har mulighed til at op og spille banen. Mm. Og spille den stille og roligt. Tænk den som om, sådan her vil jeg spille, hvis det var en turnering. Og der kommer vi tilbage til det der med, du laver måske ikke dit bomb drive hver gang for at komme op og ligge til den birdie. Du spiller den lidt mere sikkert. Og hvis man er typen, jeg havde i starten, kan jeg huske, jeg havde en lille notesbog i min taske, hvor jeg kunne finde på at skrive ned, hvilken disk jeg kastede. Mm. Hvad der var, måske var en backup disk, hvis det ikke var. Og så havde jeg bare den der mindset i hele tiden, gas lidt ned, spil efter par, spiller du efter par, så kommer birdierne også på et tidspunkt. Mm. Og hvis du gør det, så skal du nok tage strokes på rigtig mange folk. Når det så er sagt, det med at spille sikkert og gas ned, og spille til sine styrker, det betyder ikke, at du skal begynde at spille som sådan en lille vatterarm. Nej, det er en af de mest normale fejl, når du spiller turneringer, og jeg har gjort det rigtig meget, især i starten, også nu, hvis jeg bliver nervøs til en runde eller sådan noget. Hvor de første par huller, det er sådan, altså, selvom jeg prøver at spille safe og spille sikker kast, så committer jeg ikke til min kast. Det er sådan, altså, du skal sgu mene det, du gør. Det betyder ikke, at du skal tage de risky linjer og gå over OB i 120 meter for at få en eagle. Men hvis du gerne vil lægge dig op, så commit lige, kast dit ordentligt kast, og så læg dig op i den landingszone. Ja. Fordi ellers ender det bare med at koste dig lige så meget, som hvis du har gået. Men det er jo igen også det der med sådan course management. Præcis. Du ved, nogle gange kaster du måske 90, 100, 120 meter, alt afhængig af, hvor langt du kan kaste. Men du ved, at du hver gang kan kaste lige 20% mindre og lande nogenlunde inden for det samme sted. Så gas lidt ned på armen. Folk er ikke i tvivl om, hvad du kan, hvis du er derude. Præcis. Det er ikke fordi, at man tænker, åh, det var et langt kast, han er meget bedre end alle andre. Der er heller ikke nogen, der tænker, åh, det var et dårligt kast, hvorfor han er overhovedet med? Nej, lige præcis. Der er sgu plads til alle. Der er alle niveauer med til de ting, jeg spiller. Når det så er sagt, så ved man jo ikke, hvordan dagen ser ud. Så hvis du har forberedt dig på, at du skal kaste flip i forhånd, og så er der lige pludselig stig modvind på dagen, så må du selvfølgelig lave tingene lidt om. Altså, forventningerne kan ikke være det samme som altid. Der er et hul, du altid birdie af din casual runder. Den shanker du sgu nok til turneringen. Det skal du også bare være forberedt på. Og så har vi da også haft en turnering, hvor alt bare gik dårligt, og der endte med, at vi legede hele turneringen igennem. Ja, yeah. Det var heller ikke sanktioneret. Det var ikke sanktioneret på nogen måde, men det ville jeg måske ikke have gjort, hvis det var en sanktioneret turnering, fordi det er synd for dem, du går med. Plus, at der står faktisk i reglerne, at du skal gøre det bedste for at spille så godt som muligt, hvis du spiller sanktionerede turneringer. Men det var en 2-runders turnering. Vi lå på en anden plads efter første runde. Og vi skal ud og spille om og tage sejren, og så inden for de første 3 huller, der er vi allerede ud af det. Og det er ikke noget, jeg normalt anbefaler folk at tænke på, fordi du er aldrig ud af det. Lige pludselig ham foran, han får også 2 double bogeys. Men vi var seriøse. Der var så mange foran os, at vi ikke kunne nå det. Vi har taget triple bogey, triple bogey, double bogey eller andet. Så vi lavede lige en backswap. Den dobbeltrunde der, så spillede vi med hinandens taske. Og det gik faktisk lige pludselig okay. Det var pisseskægt. Det var sgu ikke den turnering, vi havde håbet på, men så havde vi det sjovt i stedet for, og det er det allervigtigste. Ja. Det er ikke død og liv, vi spiller om. Altså i sidste ende, så er det bare et spil. Det er en sport. Det handler om, at det er sjovt. Det er ikke det, vi tjener penge på. Endnu. Subscribe. Men altså ja, husk, at man skal have det sjovt. Præcis. Har man det ikke sjovt, så synes jeg lidt, det taber. Ja. Hvis I har nogle flere spørgsmål til alt det her turneringsræs, fordi nu har vi bare plapret, hvad vi lige kunne komme i tanke om, så skriv en kommentar ned under, så skal vi nok prøve at svare så mange af dem som muligt. Og hvis du sidder og ser med, og du har nogle tips til turneringer, som du ikke mener, vi kommer ind på, så bare skriv dem ned under, så kan folk lige gå ned og læse lidt ekstra gode råd til, hvordan man kommer i gang med sin første runde derude. Det var det for i dag. Tak fordi I gør så med. Gå ind og tilmelde jeres første turnering.
Det er pisse sjovt. Ja. Køb en mini, hvis ikke I har en. Det seriøst. Husk at markere jeres disk. Lad være at træde ud i disk, når du kaster. Ej. Der er mange gode råd. Der er rigtig mange gode råd. Og ja, hvis I godt kan lide det her format her, stik en kommentar om det. Vi kommer nok til at lave mere af det. Ja, selvfølgelig. Nu er der plads til det. Tak fordi I også med. Vi ses om en uge til doublesmatch. Med mindre det er lyn, tordenstorm. Den dag vi skal filme det, det håber vi. Så subscribe, hvis I gerne vil se den. Og så ellers bare, husk at være i pot. Ses.